Hej YouTube. Hej. Det er mig og Emil her. Sig hej Emil. Hej. Hvad skal vi lave? Ja, vi skal tage gæld på en server, der hedder MCHC. Og det er sådan lidt kendt server, er det ikke? Jo, der er cirka 200 inde på den. 200, næsten 300 inde på den. Så det er en meget kendt server. Ja. Og ja, vi sidder og leger lidt nede i helvede, eller nede. Jeg lige nu til Reconnect og Connect igen. Ja, det gør du bare. Det er sådan en samme note. Det kan jeg lige vise. Det kan lige vise jer. Prøv at se. Så kan I se, hvor mange der er herinde. Så mange er der. Der er pænt mange. Men ja, vi skal lige nede i nede. Hed det ikke det? Ja, vi skal skaffe lidt penge. Ja, så vi hugger lige noget af det her. Wow, et hul. Jeg går lige ned den her meget lange gang og gider ikke. Gider ikke mere. Er det ikke sådan, det siger? Nå. Men ja, jeg kommer lige hen til dig, Emil. Fuck, hvad sker der lige? Sådan der. Kom lige ind en væg. Bygger lige et lille hul her. Er ikke bare pænt? Virkelig sejt. Jeg har en del. Du tager to sider. Ja, altså du tager fire sider og tager en side. Altså vi må aldrig stå på den blok, vi miner på. Vi stop. Ikke gå længere ned. Sådan der, så miner vi bare lige uden. Nej, vi skal ikke mine så meget der. Sådan. Nu er jeg nede bag dig, så jeg har, når jeg har 64, wow, jeg faldt ned der, men nu er det sindssygt, mand. Så jeg går til Warpshop, og der er også Warpshop her på, hvis I siger det rigtigt, det må jeg lige skrive, hvis det jeg ikke gør, men ja, jeg går lige til Warpshop. Ja, så det er simpelthen lidt spændende. Hvad? YouTube vil nok gerne lige at vide det der med Spawn og se det. Spawn? Ja, det får de lige at se bagefter. Jeg skal bare lige sælge det her. Jeg kan ikke lige finde det. Der var det. Og vi vil ikke sige, hvordan man tjener hurtige penge. Jo, det er, vi er, har allerede afsløret jer. Virkelig undskyld. Sorry. HC. Du må virkelig undskylde HC. Sådan der. Så er jeg solgt. Så hvor mange penge har jeg? Så skal man skrive ball herinde på. Sådan der. Jeg har lige præcis 10.067. Og så kan I lige se det herinde, det er et meget stort tårn her. Pænt stort. Jeg tror ikke, vi skal bygge et lille køkken måske. Ah, vent. Skal vi det? Ja, hvis vi skal, så vil jeg gerne lave det. Må jeg gøre det? Okay, men så vil jeg lave køleskabet. Ja, det gør du bare. Så jeg starter lige med at lave køkkenet her. Jeg tror, jeg laver lige Har I hørt den sang? Nej, det har I nok. Ja, men jeg bygger lige køkkenet. Det bliver nok ikke så højt til loftet, men ja. Åh, lever. Jeg tror, det bliver et meget lille køkken. Ja, det bliver det. Sådan der. Så laver jeg lige der, og så kommer nok sådan der, og så laver vi lige her. Ja. Så kan vi lige gøre sådan der. Hvad? Jeg skal til at sælge mit. Okay, du sælger bare. Det gør du, skal bare. Aldrig glæde. Nå, men så skulle vi lige bruge noget træ her, en lille ovn, hvis jeg lige kunne få åbnet den. Måske en lille chest og sådan. Ja, hvad skal vi fortælle om? Ja, lidt om, vi snart kommer til at købe min private server. Og lave nogle let's plays derfra. Ja, det gør vi nok. Ja. Og det kommer min højst sandsynligt til at gøre.
Tror du ikke det? Jo, det er lidt bøvl med Anton, eller så. Vi har en friend, som hedder Anton, ja. Han er... Ja, kan vi sige, han er ikke så tit inde. Nej. Så det bliver bare en meget læse video. Ja, men han kommer med ind over her om lidt tid. Men han er en af vores rigtig gode venner, ikke også? Det kan man godt sige. Han er en af vores rigtig gode venner. Hvad? Faktisk en af vores bedste venner. Ja, han er vores bedste ven, det kan man godt sige. Så tror jeg lige går sådan der. Vi går væk. Så har vi lidt chest der. Vi har lige lovlig mange skilte. Ja, ikke? Nå, men... Skal jeg var nede mine lidt. Ja, skal vi stoppe den her, eller hvad skal vi? Det her var vores lille, skal vi kalde den let's play, eller hvad skal vi? Vi kan sige, det er starten af let's play. Og jeg, min computer fucker lige. Men det er starten af let's play, skal vi sige det? Ja, den skal hedde Emil og Lasse på HC EP1. Ja, okay. Vi stopper her. Hvordan har du din måde at sige farvel på? Kom her. Hvordan har du din måde at sige farvel? Hvad? Jamen... Farvel er det syge, okay. Pas rigtig godt på hinanden. Vi ses. Og så er det Lasse her. Lasse fra Støverden. Yeah!